I denne video vil jeg kort gennemgå, hvordan vi kan bruge vores simple volumenforslag til at lave nogle indledende energi- og miljøstudier, der kan understøtte vores designudvikling. Hvis vi kigger her i Versailles, så kan vi nu begynde at se på at lave nogle strålingsstudier herinde. Vi klikker på den der hedder Solar Radiation, og vi går ind til den tidsperiode, vi gerne vil kigge på, eller vi kan eller en single day eller en multi-day, så vi kigger på et helt år, og så kigger vi på den her, for eksempel One Day Solar Study, og den første tid. Vi klikker på den bil her, og vi kan se, vi selekter de masser, vi gerne vil have med i vores simulering, og vi trykker igen. Så kører simuleringen, og jo højere op vi er her, jo højere opløsning får vi. Jo højere opløsning får vi i, og jo flere iterationer får vi i det resultat, vi får ud. Og det vi kigger på her, det er, hvor meget stråling fra solen, der rammer de enkelte overflader i vores model. Det her, det kan vi bruge til at dimensionere vores placering af vinduer. Altså gøre for eksempel facaden mere lukket, hvor vi har meget stråling, og mere åben, hvor vi ikke har så meget stråling. Så det her, det der egentlig er formålet i den her opgave, det er selvfølgelig at sikre, at vi får en så fordelt distribution over hele bygningskroppen, så vi får en større valgfrihed i vores facade. Men selvfølgelig også at bruge det her som et værktøj, når vi sidder og arbejder med dagslysstrategier og anvendelse af udendørsarealer.